Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Rieger. Her er fat i en helt klassisk model, lige lavet med et twist med blomster hernede foran. Den er lavet i sort skin, og den er lige til at hoppe i, da remmene her er elastik, så man trækker den bare lige på. Sandalen er lavet med bløde såler, det vil sige, at hælen her giver sig efter, når man går, og den er meget fleksibel og blød under forfoden. Stykket her rummer godt, og det er godt bredt, så det vil også give sig efter ens forfod. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.